Cirka 400 elever på Teknisk Skole i Esbjerg medvirkede i en valgslutspurt dagen før folketingsvalget. Eleverne går på grundforløb og skal inden længe ud at have en praktikplads og dermed komme i lære i en lokal virksomhed inden for håndværk eller servicefag. Valgmødet var arrangeret som en boksekamp, hvor kandidater fra 5 politiske partier var linet op i en boksering på scenen, og så var der ellers frit slag for spørgsmål fra salen. Valgmødet afslørede, at de unge under valgkampen mere eller mindre er blevet overhørt. De emner, som de bragte på bane, er nemlig ikke de emner, som politikerne har fokuseret på under valgmøder og i tv-debatter. De unge har nemlig blikket rettet mod de helt nære ting, der påvirker deres hverdag, og det er emner som knallertkørekort til de 15-årige, aldersgrænsen for køb af alkohol, mangel på praktikpladser, den kriminelle lavalder og SU til 17-årige. Samt problemer med bandekriminalitet, sort arbejde, skattetryk, rygning, fedme, narko, ledighed, hospitalsbehandling og gratis tandlægeeftersyn i et sådan antal, at kun en lille procentdel kom til orde.